Hej og velkommen til den korte udgave af episode 4 her. Den korte udgave, den hvor jeg kun viser highlights, det vil sige målchancer sådan set. Og det er både for mit hold og modstanderens hold, så... Som I ser nu her, så ligger vi i førstepladsen efter 14 kampe med 7 point ned til Dortmund på andenpladsen, så... Det er nok derfor, jeg har fået lov til at spille igen nu her, så... Vi har i hvert fald 2 kampe i den her episode, vi skal igennem ligesom i de andre episoder, sjovt nok også. Jeg mener, det var 3 den første, men det var bare, fordi jeg var en gorilla. Ja, lad os se her, vi skal som sagt spille mod Augsburg på udebane nu her. Og jeg er oppe i venstre angreb sammen med Benzia heroppe. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er, vi ikke bruger nogen angriber, men fair nok. Men vi hopper så ind til 13 minutter ind i kampen nu her, vi kan se... Eller hvad hedder det, vi har bolden, vi er de hvide, I kan se mig nede i bunden af skærmen. Ja, så bliver vi offside. Så får jeg bolden der, skyder på mål, ja, så ja. Så når jeg så ikke på fat på bolden igen, men ja. Som sagt, det her speaker er ikke live, så ja. Det går måske lidt hurtigt, man lige kunne regne. Og så indkast her ved lige en pausen. Godt når med bolden. Ah, lige forbi. Så du kan sige, at der ikke lige kunne ramme den der, så ja. Det var ikke lige for optimalt, så ja. Indtil videre 2 chancer på målet fra ja, Bayern, ikke nogen til Augsburg endnu. Vi se her. Så er vi ude i anden halvleg. Det er Augsburg, der har bolden lige nu i angreb. Og jeg kunne muligvis se at fælde ham, men så giver dommeren mig gule kort. Jeg tror, at det også er min første gule kort. Altså, kunne man sige, at jeg bør heller ikke defende, men ja, jeg vil lige komme lidt for langt tilbage, fordi jeg lige vil hjem og hjælpe lidt. Så. Der kan man se igen. Augsburg endnu en gang i angreb, så god spilling ned langs siden, ud til siden. Gør klar til et indlæg, tror jeg. Trækker bolden tilbage. Ja, så taber de den 2. Ja, så har Bayern fået kontrol over den igen. Eller vi har kontrol over den. Vi kan se, at jeg render rundt herinde på midtbanen. Her kalder på bolden, får op på den. Ind på midten med den. Pissegod stikning. Efter min mening i hvert fald, så skal han bare lige komme ind og skyde og score. Og han tager sådan en bimål. Og så lægger han og piver ud bagefter. Igen Bayern her efter 62 minutter, godt og vel. Og ja, vi kan se, at jeg står inde i feltet og prøver at finde en godt tomrum. Og et godt åbent rum at være i. Så jeg bliver med at stå og kalde på den ene. Hver gang jeg er i et rum, så kalder jeg på den, så får jeg den ikke. Og så ender det altså med at løbe enten offside eller ud af rummet, og så ja, jeg lukker ned. Kom ind over her. God clearing fra Augsburg igen. Står godt imod det pres, vi har, vil jeg sige, for som sagt. Vi har ikke rigtig set nogen Augsburg-chancer endnu, så ja. Fordi det er sjovt, at det kan være nogen. Ja. Som sagt, jeg optager hele kampen, og så kortet jeg bare ud kun til målchancen. Så. Forsøg på indlæg derinde mod mig, men ja, jeg er ikke høj nok til at kunne fatte på den bold der. Plus jeg også var fuldstændig med 3 angriber. Så. Så smider Augsburg så bolden væk igen her efter godt at være 70 minutter. Lad os se om vi kan få en god spilling med til mig der. Jeg skal nok lige tage et træk mere der, men ja, jeg skal jo direkte på mål. Målmanden redder den. God redning. Vi ser den her igen. Jeg får den bare lige, kigger ikke engang. Jeg tager den bare lige hurtigt sparket til den. Og ja, den får målmanden rimelig sikkert fat på. Så. Nu er vi tilbage ved 74 minutter godt og vel. Og det er mig der lige render rundt med bolden herude og hænder fast på den. Jo, den lige blokket væk, men han spiller det der. Og der fandt mig også op bakset. Så får jeg fat på bolden herinde igen. Prøver at spille den ind. Det er lidt klumpspil her. Jeg tror ikke, at der er nogen, der er styr på, hvor bolden er. Jeg prøver igen stadig at stå kald på den herinde, når jeg har et fri eller åben rum. Der. Ej. Prøver jeg ikke lige takle den helt ind på den i den rigtige vinkel, nu skal jeg sige. Se den her igen. Jeg kommer ind på den, men det er, ved siden af målet, så det er ikke nok til at få mål på. Så vi 83 minutter igen. Kalder jeg ind på bolden herinde. Tager lidt træk ind. Jeg skal nok få taget træk længere ind i midten, men ja. Midten af banen. Igen 89 minutter spillet. Vi er klar igen. Jeg løber ned i dybden her, der modtager bolden. Lidt ind i feltet og skyder på mål. Lige forbi mål der, så ja. Det er ikke optimalt den her kamp. Det var en rigtig dårlig kamp. Altså ikke lige fordi vi havde vildt mange chancer, men når vi så havde nogen, så ja, navnet mig, jeg kunne heller ikke finde ud af at udnytte dem, så ja. Det er helt ikke optimalt, men også Dante er lidt irriteret over det. Se her et indlæg indover på Bayern. De andre vi ligger og kalder på den for at prøve plads. Nej, det var tæt på det. Müller! Så er der fandme scoring efter 90 minutter præcis. Så kommer Müller lige redder dagen, så vi rent faktisk får en sejr. Det er sgu nok meget fornuftigt det der. Så kommer jeg også lige ind i billedet og siger tak det der. Så går han bare sin vej. Der er ikke nogen der kan lide mig. Man kan se, jeg kommer der, jeg er lige ved at få fat på den der, og så, ja, så kommer Müller så ud på anden repost, lige måske kalde det. Ud på forsøget på klæden og så får den mål, ja. Så nu har han scoret 2 mål i Bundesligaen. Og ja, det var den kamp så videre til næste kamp her. Stuttgart igen på udebane. Nu er jeg oppe på højre kanten, eller højre angriber sammen med Lewandowski herop. Så ja, lad os se hvordan den kamp går. Og altså ja, jeg tænker altså, ja selvfølgelig jeg skal score nogle flere mål, men ja, jeg ved ikke hvad fanden der sker, altså det er sgu nogle gange lidt op ad bakke. Se her, Bayern lige er i de ja, røde-blå trøje, jeg prøver at indlægge et lop ind mod Lewandowski, han får os bolden. Så her får jeg bolden, så ja, så får jeg en dårlig pasning på, eller touch på den, plus jeg alligevel også var offside, så ja. Det er lidt ærgerligt, men ja, det kunne have været dejligt med et føringsmål efter bare 6 minutter, så inden ved 20 minutter nu. Igen, stadig masser af pres for os her ved Bayern, så får jeg bolden herude. Stopper lige op for at trække lidt ind i banen, tager et skud, men ja,
Eller jeg kan ikke få den drejet nok ind der. Jeg har et forkert tilløb, eller man skal kalde det. Så er det så Wolfsburg. Tænk. Stuttgart eller det. Der er en forsøg på mål her, de prøver lidt af hvert her. De legner virkelig op til et scoring lige nu, synes jeg. Ah, det bliver lidt for meget småspil der, tror jeg. De prøver da i hvert fald om igen, lidt frem og tilbage for at prøve at åbne vores forsvar. Og et skud godt forbi målet. Nå, jeg kan ikke engang nå at hoppe helt så langt ud til den. Så er vi nu engang her kort inden pausen. Vi er igen bare en angreb. Nu er det så se, nu er det så meget alene angreb. Jeg prøver sådan set at finde vej igennem noget som helst der, men da, jeg er fuldstændig lukket ned der. Så kalder jeg på bolden igen. Kom ud fat på den her. Prøver at skyde, men ja, den bliver så blokeret af, så det bliver tæt hjørne. Der bliver så ikke noget ud af hjørnet sådan videre, så ja. Så er det så anden halvleg her, 50 minutter. Der kunne jeg godt tænke mig, at han lige har løbet lidt mere med ind på midten derinde, så, og så bliver det et eller andet åndssvagt tøjskud fra min side af der, så vi ikke får mål. Da han løbet mere med, kunne jeg bare lige hurtigt have prikket den over til ham, helt når jeg kom helt ind til mål, men uden mig ind med at være alene der, så... Så videre igen efter 55 minutter, vi kan se, at ja, jeg løber igen op efter bolden her. Prøver at få den med, men ja, når jeg kan komme hurtigt nok på den og følge med den, vil... En ting, der irriterer mig lidt spil, det er det der med, at man ikke bare, ja, hvis en bold kommer fuld fart, så kan jeg ikke bare løbe ved siden af den. Han insisterer på at prøve at stoppe op og tage den, og så ender som regel med, bolden bare triller videre forbi ham, synes jeg. En god stikning på mig der, og der bør altså i hvert fald være inden for målrammen, lad os sige. Så er det så igen Stuttgart her, der er i angreb på os. Godt indlæg ind over der, men Nøjer, han har sikkert styr på den, kan man sige. Det er selvfølgelig også Nøjer, så den skulle han fandme også gerne have styr på. 70 minutter rundet, stadig 0-0. Nu gør vi klar til et Bayern-angreb her, kan jeg se. Ja, jeg løber godt langt ud langs kanten, fordi jeg kan se, at vi ikke har nogen ude på kanten overhovedet. Og så ved jeg ikke lige, hvad det blev for et mærkeligt touch der, så får jeg så bolden med herinde. Der, så skulle jeg nok egentlig, i stedet for på at skulle jeg bare prikke den ind til midten derinde. Men ja, jeg ved ikke, jeg prøvede sådan lidt mærkeligt op den helt over det fjerne hjørne, som man kan se her. Men ja, den blev så lige lidt for høj og skæv og ikke eller noget som helst. 89 minutter spillet, vi er helt alene her, så prikker den over til ham, så ja, så får han ikke rigtig løbet noget hurtigt nok med, og så kommer bolden lidt skævt over. Jeg kalder så på den, men ja, han spiller så spillet det eneste, hvor jeg gav, og der skulle nok bare gå ned i takling der på målmanden. Så ja, det er en i tillægstiden nu. Og ja, så vi ser nu, har vi presser virkelig på nu. Stuttgart lige på skaden spiller også, så vi ser, vi prøver virkelig bare at komme frem til noget nu her for, ja, på sejren med hjem i hus. Så. Og så bare skrev stilling lige på Facebook. ja, vi prøver lige at komme på sejren i hus her, så... Som vi kan se her, ja, så registrerer jeg telefoner, sådan skriver. Vi prøver sådan virkelig bare at finde et eller andet hul et eller andet sted, bare kæmpe alt, hvad vi kan nu for at få fat på den. Fordi vi giver... Hold nu op. vi giver sgu ikke op, altså ja. Som man ser, så får jeg bolden, så bliver jeg lidt sådan taklet, og så... Ja, det var det. Det var simpelthen den kamp her. Slut 0-0 mod fucking Stuttgart. Så kan man sige, altså ja... Yeah. Altså jeg vil sige, det er sådan en kamp, vi bare vinder, altså selvfølgelig kan man sige, det er delvis min skyld, men altså sige, Pizarro, som også var Ben, fik mere, var bedre rating end mig, så ja. Det er lige så meget min skyld, som det er hans skyld, altså ja, vi skal bare blive noget bedre til at score nogle flere mål, og det, ja. Problemet er mest, jeg synes ikke rigtig, de laver nogle særlig gode løber, de fatter og afleverer bolden, og jeg laver et par kongeløb og så videre. Så ja, men ja, nu må vi se her, nu ja, skal jeg cutte den til næste episode, for det er det i denne episode, så ja, vi ses bare næste gang, når vi skal spille igen.